Der gælder, at hvis man har en funktion f af x lige med e i k x, e i k gange x, så er dens afledte funktion f mærke af x, det er lige med k gange e i k x. Den skal vi have et bevis for. I beviset trækker vi på noget. Vi trækker på, at e i x differentieret bare giver e i x. Det er også en sætning, men den tager vi altså for givet. Og så skal vi også bruge, at hvis man har en funktion f af, ikke f af x, men f af ax plus b. Man har altså en sammensat funktion med en indre lineær funktion. Og den skal differentieres. Så er det bare a'et gange, og det er det her, jeg vil snakke om, f mærke med hensyn til den indre funktion. Fordi det er simpelthen den, vi har der. I beviset starter vi med at konstatere, at det her er et eksempel på en sammensat funktion, hvor den indre funktion er lineær. Ax plus b er jo en klassisk generaliseret forskrift på en lineær funktion, men k gange x er jo en lineær funktion, bare uden b, og hvor a er sat til k. Så den kan vi godt differentiere, og det går vi bare i gang med at gøre. E i k x differentieret. Det er lige med, ifølge vores regel, a'et ned foran, det er vores k i det her tilfælde, og så skal vi bare gange med den ydre funktion differentieret med hensyn til den indre funktion. Og hvad er den ydre funktion her? Jo, det er e i x'te, og det er derfor, vi skal finde ud af, hvordan man differentierer e i x'te. Og det er nok det letteste i hele verden, for der sker ingenting, når man differentierer den. Den er lig med sin egen differentialkoefficient. Så det giver bare e. Ikke i x'et, fordi vi skulle differentiere den med hensyn til den indre. Så e i kx'et. Og så er den her parentes overflødig, så den vil jeg lige viske ud. Så e i kx. Og det var jo så det bevis.